Den er stor, den her. Wow. Åh, det er en god fisk, det her. Åh, ho, ho, ho. Hæft, man har bare set den fra start af, at den lige vendte der. Nøj, en grisbas. Nøj, den er stor. Kæmpe, kæmpe, kæmpe stor overspringer. Hold da kæft, mand. Knaldhamrende blank. Øj, den er stor. Ej, der gik rundt om noget tang der. Det er noget lort. Der gik den fri igen. For stævn, den er stor. Ej, hvor den kører rundt derude nu. Tog den lige 30 meter. Oh. Vi går lidt tak her igen. Ej, det går på vej, det tager den ikke gang til. Nej, ja. Ej, det er ved at være der. Nøj, et fisk, mand. Ej, hvor den står. Ja, du er sindssyg, mand. Jeg finder en
nålebrønd her et eller andet sted. Få den så godt vi kan. Lige under 70. 68. Får så sin frihed igen. Jeg kan slet ikke bruge så stor en fisk. Det er godt, det må aldrig gå nogen steder. Det er også at se den her. Kæmpe fisk. Kæft for en stor knaldblank. Og ind over ryggen der. Jeg får sgu lov til at tage turen igen. Prøv lige at se. Yes, mand. Fuck, det var god. Jeg mistede en fisk af nogenlunde samme størrelse, måske endda en lille smule større sidste år. Men skal vi se her. 8 grams salty inline. Tubinsfarve. Lille bitte rød ophænger. Det er, jeg har kun fået 3 fisk i år. De 2 har taget dem her, 2 små ned. Grønlænder. Boom. Fedt. Fisk lige der. Jeg kan få den taget med. Stod helt herinde i faktisk der ser viven dernede. Ja, der var den sgu. Det er for sjovt. Den kom helt derindefra. Fik skræmt den, tror jeg. Så gik den tiden af den vej der. Ej, hvor godt. Ej, det er ikke den samme. Jo, det er det måske. Ej, hvor er det fedt, mand. Jeg får brændt den her. Ja, det tror jeg faktisk, det er. Det var rigtig fint. Spisstørrelse. Måske der i dag, måske gik den i bunden der. Jeg tager den her. Det jeg skulle til at sige, det var, at få lidt bedre fisk her. At jeg så en fisk helt inde ved land, der strøg ud af. Så tænkte jeg, at jeg prøver lige at tage et kast til den, og bum.
Der var den sgu. Nej! Satans også da. Ja! Der kom den. Det er endnu en fin en. Hold da kæft, mand. Hold da kæft, den er utilbage. Nej. Det er god fisk også det her. Smuk og blank. Den ryger sgu med hjem, den her. Den skal jeg have. Det er en perfekt spisefisk, den her. Så bliver det så ikke meget smukkere. Den er så fin. Også en god stor fisk, jeg tror den er i hvert fald på den gode side af 50. God stand og det ene. Bred over ryggen. Så er det lidt til brun. Så er jeg i gang igen. Den fisk jeg fik der, det var en stor grønlænder på 3-54, jeg tror. Den helt rigtige fisk at tage med hjem. Den anden, den var alt for stor. Den her, det er meget bedre spisefisk. Passer meget bedre til mig og fruen derhjemme. Og det var det sjovt, at jeg havde først mindre fisk på ophængeren, kunne jeg se. Jeg smed den, og så i rullet der 2 efter. Så klaskede den her på gennemløberen. Og det var jo helt tydeligt, at den første fisk, den var noget mindre. Og så tog den jo bare kanon godt, den her. Ikke det store udløb, det var bare sådan en kamphundfight der, bare lå og rulle rundt i overfladen. Det er fedt.